Nu vil jeg gerne skrue tiden igen tilbage. Jeg ved ikke, hvornår, hvad tidsperiode er vi, da vi snakker om AK-81? Hvad årstal er vi der? Nå, der er vi nok i 2007. Og så året efter, der møder du så Stein Bagger. Ja. Hvordan sker det lige, og hvordan møder du ham? Tilfældighed. Tilfældighed. Alt i livet er en tilfældighed. Netværk? Nej, tilfældighed. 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 Hvordan får du job med ham? Kort fortalt, så er han åbenbart uvenner med en. Det er jo, hvor jeg træner i noget, der hedder Fitness.dk på Nygårdsvej på Østerbro. Sådan en VIP-afdeling, hvor der kommer alle mulige. Både forretningsfolk og sanger og alt muligt andet. Kendte folk, der kommer derinde. Ikke? Og der så jeg så som rocker, helt ukendt. Og der har han åbenbart uvenner med en derinde. Og han bliver, på en eller anden dag bliver jeg også uvenner med ham. Det er ubevidst. Hvor jeg ligesom skiller ham der ud. Og det hører ham der, Stein Bagger. Og så via en af hans venner, som jeg blev ven med, så det er tilfældigheder, der hedder Andreas, som er elektriker for Stein Bagger. Så ringer han til mig og siger, at han har en ven, der godt vil møde mig, efter det der er sket. Og så tænker jeg, hvad fanden er han? Og så aftaler vi et møde, og på den måde, der møder jeg Stein Bagger, det er, at han står med ham til møde, vi aftaler, og jeg aner ikke, hvad han vil have mig. Så det er Stein Bagger, der gerne vil snakke med dig? Ja. Hvad finder I så ud af til det møde? Der slutter vi bare sådan, og jeg aner ikke, hvem fanden manden er overhovedet, eller hvad han laver. Jeg står bare som fuldgyldig medlem af HA, og har alt mit shit kørende og fuld fart på, og så spørger han, om vi ikke kan holde møde vedrørende sikkerhed. Han går til at bruge noget sikkerhed, og tænker, at det kan vi godt. Og så på den måde møder ham og ligesom får lavet nogle aftaler med ham. Nogle eksklusive aftaler med ham, hvor jeg kan sikkert finde så ud af, at han er med røven fuld af penge og bor i et eksklusivt sted. Og hvad det. På den måde så bider jeg mig fast i ham, kan man sige, fordi han begynder at sætte noget op med noget firma, og jeg kan arbejde for ham, og jeg ved det, begynder at tjene nogle legale penge ved at ansætte et vagtfirma. Og så tænkte jeg, okay, det er i orden her. Og så begynder jeg lige pludselig at glemme alt om rockermiljøet, fordi det her er meget bedre jo. Altså det her, det er jo sindssygt det der, ikke? Og så begyndte jeg sådan så at swift over at blive forretningsmand, eller stå for sikkerhed på det der IT Factory, og ansat i et vagtfirma. Og så fik jeg jo penge for hver måned, og tjente rigtig, rigtig gode penge for ham. Hvad fik du for ham om måneden? Jeg kan huske, jeg fandt et vagtselskab. Jeg var inde og googlede G4S, tror jeg det var. Men de skulle have for det. De skulle have 140.000 plus moms. Og så fandt jeg en, der gjorde det for 110.000 plus moms. Og lige meget hvad jeg fandt, så skulle jeg lægge 50.000 oveni, sagde Stein Bagger. Det var sådan, forretningsmodellen var jo. Så begyndte jeg jo at tjene 50.000. Jeg lavede jo ingen skid andet end at sørge for, at de var på arbejde hver dag. Op på det der IC Factory. De mødte ind om klokken 7 om aftenen, tror jeg det var, til klokken 7 næste morgen. Og så sad der vagt op, fordi der var mange malerier og rigtig mange dyre ting op til BO-skærmer og sådan noget. Så skulle der være en vagt hele natten, ikke? Så fik jeg penge for det. Det var starten. Så skulle der komme flere arbejde for ham, passe på bådene, hvor ude i Tuberhavn, og han fandt hele tiden på noget nyt, og jeg lagde hele tiden 50% oveni. Så sidst havde jeg en rigtig god løn. Jeg endte op med 280.000 hver måned i løn. Det er mange penge. Ja, og så skulle jeg så afregne alle de andre. Jeg kunne ikke selv rende arbejde, fordi jeg var medlem af HA, så havde politiet stoppet mig med det samme. Hvis jeg havde siddet så vagtig op, så var der ikke gået 24 timer, så havde jeg nok kørt over, så spurgte jeg ved at bryde ind op. Så var jeg nok smidt ud, ikke? Så du laver et vagtfirma, så ansætter du andre? Ja. Til ligesom at, så uddelegerer du nogle af opgaverne, det er jo klart, det er, fordi du kan ikke rende alle steder. Der giver jeg ordre der. Hvornår finder du ud af, at Stein Bagger egentlig er en svindelmand? Det finder jeg ud af, at det kommer at køre breaking news. Jeg tror, jeg finder ud af det, måske, hvis jeg skal være helt ærlig, 2 dage før, der er noget galt, fordi der kommer hans kone over til mig og skal have nogle nøgler til deres lejlighed. Og så siger hun til mig, om jeg har noget med det her at gøre. Og jeg var helt rundt, og jeg sagde ikke, hvad hun snakker om. Søndag aften. Jeg ved sådan virkelig, hvad fanden snakker du om? Jamen, han var væk. Og så der tænkte jeg, det var sgu da mærkeligt det her. Og søndag aften gik jeg bare i seng og vågnede op mandag morgen, så ligesom alle andre klokken et eller andet, der kørte der med en gul bjælke på news, hvad hedder det, hvor der stod, IT Factory gået konkurs, og siger, ja, selvfølgelig. Selvfølgelig var det ikke ægte det her. Der havde jeg lige noget arbejde for mig et års tid. Men du havde fået dine penge? Ja, det havde alle jo.
alt arbejde for ham, de var jo lønnet og var glade. Men der var ikke nogen, der fattede, hvad han lavede. Hvor mange måneder nåede du arbejde for ham? Et år. Et år? Ja. Så hvis du tjener 280.000 om måneden gange 12? Okay, lad os sige 10 måneder, men sige et års tid, ikke? Så er det 2,8 millioner, du lige... Ja, altså, og så skal du... Bare i omsætning, jo. Ja, så skal du trække... De har jo fået... Alle har fået... Ja, ja, du har jo ansat og sådan noget, ja, men det er jo stadig en god portion. Jeg tror, jeg havde 70.000 til mig selv hver måned. Det var derfor, jeg flyttede en kæmpe lejlighed ud til København. Der havde man råd til det pludselig på papiret. Det var fantastisk. Hvorfor tror du, at Stein Bagger har været ansat en med din baggrund? Jamen, det fandt vi ud af. Det fandt vi ud af, fordi han var... Han, altså, der er jo mange filosofier om det der, men ja, altså, der var jo noget med ham der Michael Jungmann og Stein Bagger. Og meget, meget dybt snak, som ingen folk rigtig snakker om, med nogle svenskere, som ikke rigtig er kommet frem, som ham Jungmann har bag sig. Og ja, altså, min filosofi er bare, og det har jeg sagt andre steder også, det er, at når man laver sådan noget svindel, og de kriminelle, der står bag det, så ved de godt, at det stopper på et tidspunkt. Hvor man tænker, okay, det kan ikke blive med at gå, det her. Alt har jo en ende inden for kriminalitet, ikke? Og der tror jeg, at det er min egen filosofi, at hvis man laver en karusel med, og vi snakker om 30-40 millioner hver gang, det er rigtig mange penge, ikke? Der tror jeg, at de har sagt på et eller andet tidspunkt, de næste 40 millioner, eller 44 millioner, tror jeg faktisk, det var, der kommer, dem napper vi for kamp der. Fordi det stopper det her på et eller andet tidspunkt. Lad os stoppe den her, ikke? For så tjekker vi ud med alle de penge her, ikke? For det er jo derfor, han ligesom kontakter mig. Det kommer han jo ind på, at der var nogen, der ikke kunne betale. Og der var det, jeg var ude og møde ham der, Jungmann, sammen med Stein Bagger. Og jeg vidste ikke, hvad de snakker om. Men de talte svensk for det første, det forstår jeg ikke. Han kunne alle sprog ham der, han var vanvittig. Og så ved jeg det... Og så begyndte jeg jo, så sad jeg bare til stede ved det møde der, ikke? Og så begyndte han så kørte karusellen videre, så tror jeg, de betalte. Der havde han lige pludselig sin vagthund med. Det er, hvad jeg tror. Okay. Tror du stadig, har pengene i dag? Nogle af pengene, Stein Bagger gemt? Altså, hvis man går ind i retssagen, og nu har jeg jo fulgt det hele, så er der svindel på 1 milliard. Og de 800.000 er fundet og solgt, og penge, folk har fået penge tilbage. Altså, er det 800 millioner af dem, eller? Ja, 800 millioner af dem. Så de 200 millioner, de er ikke fundet. Det er så det, han siger, han er jo dømt for at have brugt 200 millioner. Og tror faktisk personligt 50 millioner kun. Det er det, hvad han er dømt for. Det skal man bare lige huske på. Og det er der mange, der ikke ved. Og jeg ved med den livsstil, han kørte. Jeg har selv været med rigtig mange steder. Der brugte han penge. Altså, det er jo klart, det var funny money. Så han brugte jo bare derudad. Hvad kunne han finde på at bruge funny money til? Jamen, han købte både, og han købte, havde med, fik private jet. Jeg har private jet med ham jo. Det var, jeg sad ligesom sådan en af de der rap-konger der, i sådan en ledersæde og mødte nede i Roskilde Lufthavn, men kom der bare sådan en private jet ind op for, og jeg hader at flyve, men jeg så den der, tænkte, jeg skal sætte sådan ud og flyve, du ved, det var luksus jo. Så alt sådan noget brugte han jo penge på, luksushoteller og fik besøg ned, vi var helt måned i Frankrig jo, hvor han fik hele tiden nye besøg, hvor de var på Nike Beach, og jeg havde sådan stavlet 500 euro, som han, jeg skulle give 500 euro hver gang i drikpenge til restauranterne, eller ikke gang, jeg var lige ved at beholde dem, men man gør man ikke, fordi man er, man vil heller ikke bosses for noget med 500 euro, man, det er 700 kroner, det var helt hjernedødt, man sagde, skal de sgu ikke have, jo, så får vi god, så får vi gode service næste gang, så det gør du sgu da alligevel, når du sammen med mig, så jeg, nej, det skulle jeg betale. Altså, det var sådan noget, hvor man tænker, åh, gæft, der brugte mange penge der, 20.000 euro der på den strand der. Men det er jo nok, fordi han ved et eller andet sted, at det ikke er hans egen penge, og præcis, han var fuldstændig ligeglad, at han vidste, det her, det er... Jeg havde det der unlimited credit card, American Express, det sorte der, det er altså rigtig tungt. Og når man smider det, det havde jeg også holdt for ham. Når jeg tjekkede ind på hoteller, de boede på den der jagt, de havde. Så tjekkede jeg ind på hoteller rundt omkring i Saint-Tropez og sådan noget. Jeg kan sige til dig, at de bukker og skraber for sådan en tatoveret mand. De kaldte mig søger og alt muligt. Altså, det der, det åbner bare altså, dør for alt. Altså, de ser det der. Der er ikke ret mange af dem i verden jo. Det havde han. Ubegrænset kredit. Så det fik du lov til at bruge? Ja, det havde jeg, fordi jeg skulle bruge til hoteller. Og så kaldte de mig Mr. Bakker, og tænkte jeg. Så ja, lad mig bare kalde mig det. Det var meget fint. Altså, men havde jeg vidst, at han var en svindler, havde jeg jo nok brugt det kort noget mere, fordi jeg har nok været, fordi jeg var med en kriminel tankegang, været ligeglad med, hvad du køber sådan noget på kreditkort, og der kommer den som en kurator ind over, så tjekker de jo alt på det kreditkort.
Og det er derfor, de fandt jo alle de ting, han har købt, og tog dem tilbage. De tog dem jo fra ham, og konen, og alt det, han har givet, det har de fået tilbage. Fordi de kan spore det, ikke? Der havde jeg jo været ligeglad. Havde vidst, at han nu så sagde til mig, at prøv at høre, jeg er ved at svinde for milliarder, så har der stået dollarstegn i mine øjne, ikke? Så skulle du have nogle flere penge. Ja, så ville jeg, altså, så havde jeg ikke taget mig til tak med 70.000 om måneden. Så skulle jeg have 70 millioner om måneden. Altså, forstår du, hvad jeg mener? Så jeg har været ligeglad med det. Go big or go home, ikke? Ja, jeg havde været pisse ligeglad med, at jeg skulle sidde de her 7 år, han havde siddet dengang. Altså, lad os få nogle penge, lad os grave ned op i Norge et eller andet sted, så hente dem bagefter. Hvornår har du sidst snakket med ham? Jeg har ikke snakket med ham siden jeg talte i telefon med ham. Da han sad i Horsråd, så blev han fjernet derfra. Så har jeg ikke hørt mere fra ham. Og så har jeg hele tiden fået en besked om, han, jeg skulle ikke gøre noget, det hele skulle nok blive godt igen. Og så har du set den film med Kaiser Sosa, der bare forsvandt. Jeg har ikke hørt noget, han har ikke dukket op og sagt noget til nogen som helst. Altså, jeg ved godt, vi har tjent penge alle sammen, men altså, vi står også sådan. Jeg spiller en del poker nu rundt omkring, så der er faktisk siddet ved bord med en, der også arbejder for ham. Og hans liv er fucked, faktisk. Det er mit job, skal man sige, fordi folk har arbejdet for ham. Vidste du ikke noget? Nej. Vi vidste ikke noget. Der var ikke nogen, der vidste noget, jo. Men det er stadig svært, jo, når altså, man bare vidste. Men han kunne sgu da lige dukke op og sige, prøv at høre, det gik jo okay, men jeg kunne ikke rigtig sige noget. Det må jeg sgu undskylde. Det har han ikke gjort. Han er bare forsvundet og siger ikke noget. Kommer ikke med nogen. Hvad tror du, han laver i dag? Jamen, jeg ved, hvad han laver i dag. Hvad laver han? Jamen, han har fundet en eller anden kone nu og lever. Han har levet lidt i Sverige, og nu er han flyttet til Spanien, tror jeg. Og så noget med hende der, hun har en anden knægt, som er pissegod til noget med de der, hvad fanden hedder de der små. Løbehjul. Ja, det skal være helt vildt mange penge. Og så tror jeg, noget med det at gøre, for han er blevet set komme med nogle andre bodyguards, store Lamborghini. Det kan du gå ind og google. Der er nogle artikler om det der, hvor han der er dukket. Han kører rundt i en sort Lamborghini nu. Ja, han har dukket op et eller andet sted i Tyskland med det her, inden for det der, med nogle herlebrede mennesker i Lamborghini og sådan noget. Så jeg tror, han er fuld gang ind igen. Hold op, men han har jo en. Altså, jeg tænker, han er både også erklæret personlig konkurs, jo. Ja, ja, altså han skylder 200 millioner. Hvis han betalte dem, så er han ren røv. Og du tror ikke, han har dem nogen steder, de penge? Nej. Tror du ikke, han har nogen af dem et sted? Han rejste til USA i en periode og meldte sig selv, der han jo. Så han kan jo nå at gøre mange sjove ting inden. Jeg ved det ikke, du. Ja, så jeg har også sådan en eller anden filosofi, om de har siddet på bagsædet, den der bil, ham og Michael Jung, han er crossover i USA med en mulig laptop, der er de overfører fri penge frem og tilbage, jeg ved det ikke. Men vi får det aldrig at vide, jo. Nej. Aldrig. Det er et mysterie for evigt. Ja, det er det.